det, der ærger mig sådan med både Messi og Ronaldo og andre af de her fodboldstjerner, det er, eller side, så er det under deres værdighed. Altså, jeg er selv en stor fodboldfan. Jeg synes, at Ronaldo er en fantastisk fodboldspiller. Jeg synes, at Messi er en fantastisk fodboldspiller. Hvorfor skal folk, der tjener en halv milliard eller mere om året, hvorfor skal de sidde og, og, og fedte rundt og drible udenom nogle skatteregninger, som de sagtens har råd til, ikke?